Velkommen til præsentationen af Suplex High Power Bank. Suplex High Power Bank har 11.000 mAh, så der er masser af energi både til din tablet og din smartphone. Den har en tændknap her. Når du trykker på den, så lyser de 4 dioder her, der viser hvor meget strøm der er på batteriet. Nu er den 100%, og de slukker efterhånden, som du bruger strømmen. Når du skal lade din High Power Bank, gør du det i det her stik. Du sætter den ganske enkelt til her, og så slutter den til din computer eller en strømforsyning, som har sådan et USB-stik. Der er også en lille lommelygte, som du kan tænde og slukke. Til at lade har den 3 output, så du kan lade 3 enheder på én gang. Når du så er klar til at lade fra din High Power Bank, så tager du og slutter til i USB-stikkene. Her vil jeg gerne lade min trådløse router. Jeg vil også gerne lade min iPhone. Og jeg har også en iPad, jeg gerne vil lade. Når jeg har sat alle mine enheder til, som jeg gerne vil lade, så tænder jeg. Og som du kan se, så lader alle enhederne nu. Når de er opladet, eller den er opladet, så vil High Power Banken automatisk slukke.